Toget til Københavns Lufthavn kl. 16:18 kører fra spor 2 om cirka 7 minutter. Please notice the change of track at this station. The 4:18 train to Copenhagen Airport will depart from platform 2 in approximately 7 minutes. Bemærk, dette er en sporændring. Toget til Växjö og Hässleholm via Københavns Lufthavn og Malmø kl. 16:14 kører fra spor 5 og 2 minutter. The 4:14 train to Växjö and Hässleholm via Copenhagen Airport and Malmö will depart from platform 5 in a few minutes. Bemærk, dette er en sporændring. Toget til Växjö og Hässleholm via Københavns Lufthavn og Malmø kl. 16:14 kører fra spor 5 om få minutter. Please notice the change of track at this station. The 4:14 train to Växjö and Hässleholm via Copenhagen